sidste kamp, vi skal spille et spil, der hedder Watch a Papa Look. Og det er Smiley Hitbook. Jeg ved godt, at jeg skal høre en anden stemme. Det bliver meget, meget sjovt. Det er meget, meget sjovt. Ja, jeg håber, I kan lide videoen, og mens så ser vi kun fucking intro. Hør introen! Velkommen til her Farlig Speciale, hvor vi synger vanvittigt i et hus. Kage, og det mæk med sukker. Så velkommen til her Farlig Glæd. Et skrækkeligt glæd. Farlig Hitbook, la-la-la-la-la. Hej og velkommen. Velkommen. Vi skal spille et spil, der hedder Watch a Papa Look. Og det er Smiley Hitbook 5. Og det bliver meget, meget sjovt. Jeg håber, I kan lide videoen, og mens så ser vi kun fucking intro. Kom! Velkommen til her Farlig Speciale, hvor vi synger vanvittigt i et hus. Kage, og det mæk med sukker. Så velkommen til her Farlig Glæd. Et skrækkeligt glæd. Farlig Hitbook, la-la-la-la-la. Velkommen, yes.
der er nogen, der voldtager hinanden. Det er de der, det vil jeg være med.